Jeg har altid synes, at fly har været meget interessante og fascinerende, og det er noget, jeg altid gerne har ville vide mere om. Og så synes jeg også, det er fedt at vælge en uddannelse, som jeg ikke kendte nogen andre, der tog, eller rigtig kendte noget til. Siden jeg var helt lille, har jeg været interesseret i fly, og i den teknologi, der ligger bag. Jeg har altid gerne ville være flytekniker, men jeg tog en uddannelse som automekaniker først, for at få noget mere erfaring og for at modne mig. Der er utrolig stor afveksling, når du er flytekniker, og det er virkelig noget, jeg sætter pris på. På min praktikplads hos JetTime arbejder jeg med passagerfly med plads til op til ca. 150 passagerer. Og her ligner ingen dag hinanden. Jeg har praktikplads i Copenhagen Air Taxi, hvor jeg får lov at lave en masse ting selv. Jeg elsker at skrue på maskinerne og selv at skulle finde ud af, hvordan et problem skal løses. Så jeg får virkelig meget ud af de perioder, hvor jeg er i praktik. Det sociale sammenhold i klassen er rigtig godt. Man får hurtigt opbygget et godt netværk og et godt socialt fællesskab. Jeg snakker og mødes stadig jævnligt med mange af dem, jeg gik i klasse med på første del af min uddannelse. Fra skolen får vi en masse basisviden og lærer de grundlæggende ting om, hvordan flyet er bygget op osv. Og så er det på praktikpladsen, at man får lov til at prøve tingene og få en masse praktisk erfaring. Du bliver selvfølgelig undervist i, hvordan flyet fungerer, og hvordan både de mekaniske og elektriske dele spiller sammen for at få flyet i luften. Der følger et stort ansvar med jobbet som flytekniker, og det var klart noget af det, der tiltalte mig. Det er teknikeren, der står med ansvaret for, at flyet ikke kommer ud, før det er 100% i orden. Jeg hedder Niklas. Jeg er i gang med uddannelsen som flytekniker. Jeg hedder Patrick, og jeg er i gang med at uddanne mig som flytekniker.